Christian Lønstrup, i morgen der er det Helsingør på udebane. Det bliver dit retur til det nordsjællandske. Hvordan har du det med det? Åh, en speciel oplevelse, tror jeg. Jeg glæder mig til at se. Det har været en del af mit liv i 8 år. Jeg kender en masse mennesker deroppe, og det gør jeg stadigvæk. Så gensyns glæde. Jeg håber selvfølgelig, vi vinder kampen, og vi skal forholde os til, at vi er oppe mod et godt hold. Så en masse rammer, jeg er vant til. Lidt underligt for mig at skulle være i modstanders omklædningsrum og stå på den anden side i forhold til trænerbænken, men jeg glæder mig, og jeg synes egentlig, vi ser gode ud i forhold til, hvad der kommer til at møde os. Og hvordan kan du bruge din fortid op i FC Helsingør? Du har sat dit præg på holdet igennem mange år, som du også selv siger. Betyder det noget i forhold til det taktiske oplæg til kampen? Ej, men jeg har jo et ret godt kendskab til den enkelte spiller og måden, de vil spille på. Jeg tror, at nye træner har fortsat lidt der, hvor jeg slap. Og udtrykket er vigtigt for mig, og vi har lige siddet og set noget video her inden træning i dag, hvordan Helsingør kommer. Så det handler lidt om nogle taktiske elementer, hvordan deres overgang er, og hvilke spillere, der spiller på de forskellige pladser. Så jeg bliver nok ikke taget på sengen af, hvad det kommer med i morgen, men gennemgående tema med Helsingør, det er, at det er god kvalitet på stort set alle pladser. De er lidt udfordret i forhold til målscoren, og Douglas kom ind sidst, han har været ude med en knæskade i en længere periode, så jeg er lidt i tvivl om, hvad de kommer med i morgen, men det bliver spændende, men jeg ved godt, hvad de regulerer ud fra bænken, hvis de går ind og skifter.